Godmorgen Danmark. I dag er vi taget over på Greve Gymnasium for at høre lidt om uddannelser, og vi vil gerne interviewe Lærke og Clara. Velkommen til Lærke og Clara og Mogens, som er deres far. Tak. Så Clara, hvordan ser du dine fremtidsmuligheder med hensyn til uddannelser? Jeg føler, at der er mange muligheder at åbne og mange døre, nu er jeg startet på universitet. Men alligevel er der mange af mine muligheder, der er begrænset, fordi jeg skal have en vis karakter gennemsnit. Ja. Hvad synes du om begrænsningen på uddannelsesmuligheder på grund af gennemsnittet? Ja. Det er selvfølgelig både godt og dårligt, fordi man på den ene måde bliver tvunget til at presse sig selv så meget, at man opnår sit mål. Og på den anden måde er det dårligt, at man kun bliver vurderet på det faglige, i stedet for de sociale kompetencer. Ja. Har du 100% selv valgt det at gå på gymnasiet og din studieretning, eller har du følt dig tvunget til, fordi dine venner valgte gymnasiet, eller fordi dine forældre synes det? Altså jeg selv valgte at gå på gymnasiet, men selv i min studieretning, der havde jeg sådan to i tankerne. En jeg selv havde valgt, og så en mine venner havde valgt, men jeg valgte så at tage det, som mine venner havde. Og så havde jeg dem sådan at støtte mig op af i starten og sådan noget. Yes. Hvad synes du om alt af den døtre studievalg? Jamen, jeg synes selv, at de skal styre, hvad de selv vil. Men det er selvfølgelig ikke det samme som jeg og deres mor valgte dengang, men vi har valgt at støtte dem i deres valg. Det lyder super godt, at I alle sammen er fuldstændig enige om, hvad I skal, og at I selvfølgelig støtter børnene i det, de gerne vil. Det lyder godt. Det var alt for i dag. Tak, og vi ses senere til God aften, Danmark. Jeg vil ikke tage det på navn. Hvordan stopper man? På den side, lige oppe i højre hjørne. Ej, jeg ødelagde det, fordi jeg var lige så god. Mogens.